Der er besluttet, at der skal være mere liv i City i Kolding, og det synes vi er en rigtig god idé, også i Dansk Folkeparti. Men det er aldrig rigtig blevet beskrevet, hvad det skulle indeholde, og det er vi nu blevet bekendt med, og den status, der er på det, den er vi ikke enige i. Fordi det lader til, at enhver kan søge om at få lov til at sælge mad, is, etc. Og vi er ikke interesseret i at genere de forretninger, som lever af at sælge kaffe, is, pizza eller hvad det måtte være. Vi er interesseret i at skabe mere liv i City, men vi har tænkt, at det skulle være klovnerier, og der skulle være musik, det skulle være kultur, det skulle være historiefortælling. Det mange kulturelle ting, som kunne være med til at trække folk ned i midtbyen, i stedet for andre steder hen. Så vi er imod, at det skal være madvogne og lignende, som generer de folk, der lever af det og betaler husleje sommer og vinter. Så derfor stiller vi et modforslag i udvalget, når det kommer til behandling.